rette på. Ja, selvfølgelig. Det kan jeg se. Jeg ved godt, det er sværere end her, men asfalten er til gengæld 100 gange bedre. Det er det. Men det jeg tænkte mest over her, det var det der med at miste forbindelsen. Og så lige det der med det, alt det der støv, der ligger. Sæt, det er godt nok vildt så hurtigt støv, der bliver her. Ja. Den vej her. Man tænker på, at det regner. Så kommer til. Så, last one for today. Cobra. Onyx. Ja. Start. Kom så med de 72. Jeg skal have det 7-tal der. Ja. Helst mere end de 72, som ham Kasper har kørt. Det er 272. Ja. Det er så også længe siden, du hører noget bare. Ja. Så er han ikke har nogen batterier. Ja, det er who knows. Så tænker jeg så, nu ser ham knægten, han har været her. Åh, ja. Jeg skal lige have ændret lidt på det. Skal du lige lade dem køre først? Ja, nemlig. Men strammer fjeder foran på den der, og så... Jeg tror også, at nu tager jeg har min Perfect Pass derhjemme. Ja. Og så smækker jeg bruger kun 2.000 olie. Så prøver jeg med, når jeg har købt med 3.000. Ja. Det kan jeg... Det fungerer egentlig fint her. Jeg tror, jeg skal lige tage en... Ja, nu kan jeg godt gå. Har du husket, at du sætter det ind til? Ja. Hold kæft, hvor er du heldig, hvis du redder den, mand. Jeg var nødt til at slippe bremsen. Hold kæft, mand. Pis! Nogle gange så er du fucking heldig der. Hold kæft, hvis du redder den. Gjorde du det, eller hvad? Ja. Hold kæft, du er lotto, mand. Prøv at se dengang, jeg smadrer min med ingen fart, mand. Kæft, du drejer, og så drejer jeg til højre der. Det var helt Ja, jeg kunne ikke se... Der var der fart på der. Ja. Det er nok hurtigere, end du har regnet med i virkeligheden, når du ser det. Det kan godt være, det håber jeg. Men jeg kan til at lægge min hjul af på grund af det der. Jeg tænkte, da du drejer skæv her, så ja. den her. Jeg sagde ikke, du kom hurtigt derhen. Den kører også lidt til den ene side nu. Sådan der, så gør han ikke det mere. Jeg tror ikke, der er noget 7-tal. Please, et 7-tal. Stop. Read. 75, mand! Det var vildt. Sådan! Det lød ikke sådan. Nej, fedt. Det er fordi, du lige har lavet den.